at husmorkredsen den 7. november fejrer 20 års jubilæum. Damerne er Annelise Jensen, Edel Nielsen, i daglig tale kaldet Mari, eller Hanne Mari, eller måske, som de fleste vil kende hende, fru Central Nielsen. Og så er der Jytte Willem, som er foreningens nuværende formand. Annelise Jensen, det er jo i dit hyggelige hjem, vi befinder os i dag. For flere år siden, der havde du et tilsvarende møde med nogle damer. For du har jo faktisk været initiativtager til denne her husmorkreds. Hvad var det, der fik dig til at starte den i 1964? Jeg havde været gift i 5-6 år og havde fået børn, og så syntes jeg, der skulle ske noget. Og så blev det til, at det blev Strib Husmorkreds. Hvordan startede du det? Jeg kontaktede Mari. Vi havde igennem centralen haft mange hyggelige sluder. Og derved blev det hende, jeg kontaktede først og spurgte, om hun kunne tænke sig at være med til det. Og så kontaktede vi nogle andre piger. Og derefter den tid, så kontaktede vi kommunen for at få et lokale på Strib skole for at holde det orienterende møde. Var det svært at komme i gang? Nej, det var det ikke. Der har været begyndervanskeligheder, men det er der jo alle nye foreninger. Kom der mange, da I så startede? Ja, vi har været omkring 50-60 stykker den første aften. Og den blev også startet foreningen den aften. Ja. Hvad ville du egentlig med den forening, Annelise? Var det fordi, at du synes, at pigerne i Strib var for sløve, de skulle ud af busken, eller var det fordi, du synes, at der manglede noget på en eller anden vis? Jeg tror nok, jeg vil ikke sige, at jeg var gået i stå, men jeg synes bare, altså jeg manglede noget, og der var ikke noget i Strib af den slags, og derfor tænkte jeg, det var et forsøg ved at prøve. Altså noget, som du gerne vil dele med andre? Ja, sådan set. Og hvad så nu, 20 år efter? Har du fortrudt, du startede derop? Nej, forventningerne har indfriet sig, og det bliver de stadig ved at gøre. Mari Edel Nielsen, døbenavn. Du har jo været kasser lige så længe, som husmorkredsen har bestået. Hvordan har det egentlig været at være kasser i en lille forening, hvor kontingentet var lavt, og man ikke rigtig havde råd til de store armsving? Jeg synes, vi har forvaltet vores penge godt. I starten gav vi 20 kroner i medlemskontingent. Og vi blev enige om, at vi ikke ville være med de forenede danske husmorforeninger, for så skulle vi aflevere nogle af vores penge, og det synes vi ikke, vi ville. Vi ville hellere selv forvalte dem. Og vi har haft mange store arrangementer. Vi har haft Møllehave og Seidelin og Kornelins og Ventetvorek, og vi har haft, Manukingeopvisninger har vi haft 3 af. Var det dengang, blandt andet en af de gange, hvor folk gik forgæves til husmorkredsen? Ja, de kom fra Fredericia og Middelfart, og der var mange, der gik forgæves, og var meget ked af det. Men så satte vi jo en stor annonce i avisen næste gang, at de måtte gå forgæves, men, og vi lavede en til. Så vi har haft 3 manukingeopvisninger i det hele. Hvordan er økonomien i dag? Den er god, og nu har vi sat abonnement, eller hvad hedder det, kontingentet op til 60 kroner. Uden at medlemmerne piver? Ja. Aha. Har der været kriser undervejs, eller er det bare gået derudad hele tiden? Nej, der har været kriser. I 71 havde vi krise, og vi talte om vi skulle holde op, nedlægge foreningen simpelthen, men det synes vi ikke, vi ville. Vi synes, vi ville slå os videre, og det er vi glade for, at vi har gjort i dag. For i dag er medlemstallet stort. Jytte Willems, du er jo nuværende formand for husmorkredsen. Og har vel også fulgt den op igennem en årrække efterhånden. Hvordan er det at være formand for sådan en flok kvinder i Strib? Det er et meget interessant værv at få blive valgt til formand. Og nu har vi jo på programmet, at vi skal have vores jubilæumsfest den 7. november. Hvor hvad skal der ske? Der skal vi spise middag i Strib Idrætshal og have lidt forskellig underholdning i løbet af aftenen. Og derudover har I så nogle spændende ting på programmet? Så har vi nogle foredragsaftener i januar, februar, marts, og i april skal vi over se TV-byen og Christiansborg. Men I plejer da ikke at tage så langt væk hjemmefra, gør I det? Nej. København, det plejer ikke at være jeres domæne, gør det? Det er nok noget af det længste. Vi har jo mest bevæget os herovre, og en tur til Tyskland, og Rømø Sild har vi været, og vi har været nede at se Emil Nolde-museet, Silkeborg og se
Asger Jorn Museet. Det vil sige, at husmorkredsen er faktisk ikke, som man måske kunne tro af navnet, en husmorkreds, hvor man interesserer sig for mad og ungemargarin og den slags, men også en foredragsforening, hvor man får set og oplevet nogle ting. Ja, det vil jeg nok sige, at madlavning, det er nok noget af det, vi mest bevæger os ud i. Mest? Mindst bevæger os ud i. Sig mig engang, jeres medlemmer, i hvilken aldersgruppe er de? De er fra 22 og til 85 vel næsten. Altså for alle aldre? Ja, ja. Strib Husmorkreds fejrer, som nævnt, af Jytte Vilhelms deres jubilæum med en stor fest i Strib Idrætshallen. Og det bliver blandt andet selvfølgelig med en del nostalgi omkring dette her med, at en kvindekreds har kunne bestå i Strib i så mange år, og med sjov underholdning.